Når jeg er ude og købe ind som forbruger, så kan jeg næsten med 100% sandsynlighed sætte lighedstegn med mellem billige varer og så at varer, der er dårligt produceret, enten arbejdsmiljømæssigt for mennesker eller som har dårlig dyrevelfærd indover. Og sådan skal det selvfølgelig ikke være. I Alternativet der ønsker vi at pålægge langt flere grønne afgifter, så det simpelthen bedre kan betale sig at købe ind bæredygtigt. Og det skal fx være sådan, at det bliver langt billigere at køre i elbiler, eller langt billigere at købe økologiske madvarer. De afgifter, vi så pålægger, de skal så komme, de skal investeres i grøn omstilling, og så skal de komme retur til de virksomheder og de borgere, der ønsker at investere i grøn omstilling.